Aalborg, din gamle havneluder! Europas lykkeligste storby. Fuck, hvor er det fedt at være nordjyde. Prøv lige at ringe til min mor og sige, at du ikke kommer hjem og spiser tonight. Tonight. At spille, men hvor fanden er jøden henne? Har han brækket ben eller fået en hjerneblødning? Har hans hund midt ham? Har de lagt ham i håndjern? Eller er problemet bare, at jøden er en bombe? Hvorfor skal det være så vanskeligt? Og vide, jeg kommer sent som så vanligt. For jeg skulle pakke min vandpip til bandet. Kan jeg ikke huske så meget? Har du husket grad? Jeg sover i en bus på vej hjem, eller i en busk tonight. Jeg glemmer så meget, folk tror jeg er senile, men jeg snakker så jysk, folk tror jeg er civilbetjent. Det godt, det kan du bilde mig ind. Ved nogen, hvor vi skal spille hen? Nej, men jeg har husket at trylle en lille pæn. En lille pæn? En lille pæn. Og Johnny går. Prøv lige at ringe til min mor og sige, at du ikke kommer hjem og spiser tonight. Tonight. Derovre har du i Reven med lokale penge. Ja, vi har jo vores egen valuta her på egen, en Weiger-dollar, og det er jo sådan en godt krøllet 50'er. Og så synes jeg, det var lidt sjovt, og hvis man sætter noget i en guldramme, så er det jo kunst, og så er det jo sådan lidt forfinet og lidt ophøjet. Men hvis man så har et billede af en pølse på sit toilet, så er man jo bare en idiot. Og sidder der med bare røv og strømpesokker med en morgensmøg. Det er rigtig Weiger. Stop bussen, jeg har glemt min solbriller. De sidder i din pande, der er 1,5 time til vi spiller. Wow, hvad spiller vi? Har du ikke husket den setlist? Nej, men jeg er 10 rygervenner på min gastlist. Hvad er din yndlingsfilm? Det må være Memento. Hvad handler den om? Det har jeg glemt nu. Højre eller venstre, hvor skal vi hen nu? Jeg har sgu glemt GPS'en, men husket Nintendo. Oh, shit, har du ikke husket vores show? Nej, den troede jeg du havde, men jeg har hørt, den kan downloades. Det er ikke bare sjov, fys. Vi skal have noget at spise. Ring lige til min mor og spørg, hvordan man koger ris. Koger ris. Og Johnny går. Prøv lige at ringe til min mor og sige, at du ikke kommer hjem og spiser tonight. Tonight. Dem, der kender mig, kalder mig gamle hankat. Hej, kat. Satme. Jeg blev helt forskrækket. Det er kattens uge. Får jeg så ekstra godbidder, eller hvad? Måske, men Spilforsyning giver 20% rabat på en masse fede kattespil. Må jeg sidde i kassen? Hva? Nej, måske. Og så donerer Spilforsyningen 10 kroner til Kattens Værn for hvert kattespil, de sælger. 1000 kroner? Okay, så lad os sige 20 kroner så. 40. Nej, En Weiger-dollar. 20 kroner blev der sagt. Kunderne sparer 20%, og Spilforsyningen donerer til Kattens Værn. Hvad venter I på derude? Gå nu ind på spilforsyningen.dk og køb nogle spil med. Og kat med. Jeg ser døde mennesker. Carl Nielsen, Karen Bliksen og Niels Bohr. For når vi er ude at spille, ligger pengene på bord. Så prøv lige at ringe til min mor og spørg om det er cool, jeg spiser junkfood, så længe vi er på tur. Hey jøden, jeg er så skæv, at jeg ikke kan stå på ben. Hey gutter, 2 minutter, til I skal stå på scenen. Du skylder i barn, hæft, jeg tænkte vi kunne kigge på. Så fejler hukommelsen ikke noget i dit pækhoved. Prøv lige at godt røv din brok røv og start festen. Jeg har husket hassen, men glem teksten. Mine damer og herrer, Johnny her flirer jø. Prøv lige at vent, vi skal først lige ryge. Hvad har vi her? Det er jo Kong Karneval 2014. Det er mig med nøglen til byen. Her i Aalborg, der har vi jo Nordeuropas største karneval. En kæmpe folkefest med masser af samba og... Jeg har set Reven før på andre ting, du har lavet. Ja. Er det sådan din signatur? Det er min signaturfigur. En muggen rev. Lidt inspireret af min allerførste Johnny Hefti-sang, Muggen Røv. Prøv lige at ringe til min mor og sige, at du ikke kommer hjem og spiser tonight. Tonight.
sige, at jeg ikke kommer hjem og sover tonight. Sharachi, og så er jeg taknemmelig for, at Johnny Hefti, han er blevet cuff-trained. Tonight. For jeg sover på et hotel, motel, sømands hjem. Ring til min mor, jeg har glemt, hvor jeg bor, og klokken den er 5:30. Hvad siger folk til den måde, du udtrykker dig på? Jamen, jeg tror, jeg har mødt 11 mennesker, der har fået tatoveret en ræv. Nå, 2 damer har blandt andet fået tatoveret ræven på røven. Det var faktisk næsten lidt flovt. Jeg mødte den ene af dem nede i gågaden. Skal du lige se den, Johnny? Og så jeg vil faktisk også gerne have et billede af den, altså af ræven. Jeg tror, for mange der er det Aalborg-ræven. ja. Altså, det bliver den lidt kaldt i folkemunden, så jeg tror også, det er lidt af sådan en uofficiel maskot. Ja. Og måske også et symbol på den gode stemning, der er omkring kunst og kultur og graffiti og gadekunst her i byen. Seahawks, sat med